One, mordet på skoleinspektøren. Alle sange. Nu går det løs. Find dig en plads og giv den lidt gas. Vi synger en sang, slukker en lys, giver dig et lys. Ah, na, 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 na. Scenen er en skolegård, og det første siger noget, det er M1 halløj og så videre. Men så skal vi i øvrigt frem til mørk sang. Og det gør, når Mørk han kommer hen til en mikrofon. Mit navn det er Mørk, jeg er udskæmt selv. Lektier, helt uden hjælp. Mit ansigt er hvidt, og mit hår langt og sort, og mine negle de er sorte, så jeg er lige sort. Jeg har æderbørn, det er det rene skrav. De skulle sprættes op og hænges på min tavle. Jeg har kun her for at tjene penge, ellers vil jeg smutte ind alt for længe. Mørk sang kommer igen, men nu skal vi høre Agathe, der kommer ind, og hun snakker med M1 og M2, og så går vi i øvrigt i scene 2 hen til M og M's sang. Det skal jeg lige have akkorder til. Jeg vil helst have den her på. De synger over. Vi fyldt med folk, kan ikke få nok. M&M, jeg tror nok, vi er en flok. M&M, det er mig, der er M, og jeg er M, og så er der os Agathe. M&M, for musikalsk og melodi. M&M, for energi, det kan vi lide. M&M, det er os to, det kan du tro. Og så er der os Agathe. Og sidste vers. M&M, vi har det sjovt, her jeg beder ikke om lov. M&M, det er os, der styrer, de er for dyr. M&M, jeg tror nok, vi er en flok. Og så er der os Agathe. Og nu skal vi i gang, siger Randi Hop. Der er blændes ned, scene 3 starter. Og der skal vi hen og møde Lone Lækkermås efter 3-4 replikker. Ny pige, gud hvor skønt, siger Lone Lækkermås. Så må vi da lige blive præsenteret for hinanden. Og så skal vi høre, så må vi da lige blive præsenteret for hinanden. Mit navn det er Lækkermås, har var en lækkerkås, ja. Mine baller laver stål, brysterne har gået mål, ja. Jeg har brug for at se min læbe, sige min kone på mit bryst, jeg bruger 10 timer hver dag på min makeup. Hver dag når jeg kommer hjem, farver jeg mit hår igen, ja. Det bliver rødt, gult, flot og hvidt, ligesom hende Monavis, ja. Når jeg vader rundt på skolen, kigger fyrene under kjolen. Jeg er det bedste under solen, hvis jeg selv skal sige det. Hvis jeg skal sige det selv. Det var en rigtig dejlig sang, siger Agathe. Og så er vi videre. Og i scene 3 kommer ud, og i scene 4 skal vi møde 2 betjente. Lov og ordenssang. Jeg er betjent, hvad er der hen? Du kan roligt stole på mig. Jeg er betjent, hvad er der hen? Hvad er der hen? Du kan altid regne med mig. Er din kat gået væk, og din muskelhund er mok? Har de tisset i din hæk, og din mand han er i chok? Har de stjålet din cykel, og taget din tegnebog?
Jeg tror, det var 2 vers. Det var det. Scene 4 har ikke flere sange, men ret meget dialog. Den slutter med Jens Hammer, der siger, nå, nu er det vist tid til en velfortjent pause-tid. Og så starter scene 5, der blindes nok lød. Vi ser et glaslokale. Det kan være, vi skal have lidt musik der. Og der møder vi igen Mørk sang, bare som melodistemme, fordi Mørk, han skal blive forhørt. Efter noget mere dialog, bla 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 bla. Egentlig nogen, der skal synes, at Mørk han spiller hård musik. Den lyder mere sådan her. Og det spiller jeg på guitar, så det lyder. Har du set det klassebillede fra 7. eller 8. klasse? Bare de er så dumme, man skulle tro, det ikke kunne passe. Gikset hår og bumser og så kikset tøj. Bare de er så grimme, man skulle tro, at det var løgn. Børn er dum og grim. Børn er dum og grim. Børn er dum og grim. Ja, det er I sgu, siger Mørk. Nå. Scenen slutter efter en 4-5 snakke. Vi kommer til scene 7. Det er den lange scene, hvor nu skal vi finde ud af, hvem der har gjort det her. Og den sidste sang i sættet kender I også godt, ligesom I kendte Mørk sang. Det er nemlig afslutningssangen.